Altså, jeg elsker, når vi får en dansk spiller, der bare gør det godt. Altså, når vi får noget dansk ud i verden, om det så er fodbold, curling, eller hvad fanden det er. Ja. Jeg elsker det. Skal vi lige komme ind på den dyreste dansker i fodboldhistorien? Ja, det er vi nødt til. Det må vi nok hellere. Vi har jo heldigvis en dansk angriber, tidligere topspiller siden her. Altså, jeg vil bare lige tage teten på den og sige, at vores tidligere klubkammerat, Jakob Næstrup, han sagde det meget godt. Han har taget røven på os alle sammen. Og det har han. Fordi at det stod ikke skrevet på væggen eller nogen steder, at den unge Rasmus Højlund, han skulle skifte til United her til sommer for 0,5 milliard. Han var som bekendt ikke med i truppen i vinter, så det er gået sindssygt stærkt. Jeg husker også den der pokalkamp, hvor han bliver flået ud af Jes Torup efter 25 minutter. Jeg kan ikke huske, hvem de møder, men det er noget pokalkamp, som jeg sad og så. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Ingen var i tvivl. Og der tænkte jeg også bare, manden, det ser ikke ud af ret møg. Og jeg tænker også, sælge ham til Sturm Graz. Make sense. Godt solgt, tænker jeg egentlig. Lidt behersket spillerforeningstalsmand her for David. Det er vi ikke vant til. Nej, men så sluger det i mig. Okay. Jeg er målløs. Men så fik Piben jo en anden lyd og Sturm Graz, og han, nogen siger, han brændte ligaen af. Det er måske så meget sagt, men han scorede kontinuerligt. Indtog Atalanta, blev det bedre. Gasperini har betydet meget. Det er jo tydeligt for enhver, han har udviklet sig helt sindssygt. Men altså, 10 mål, 34 kampe, Atalanta, en god halvsæson, et par gode landskampe mod nogle halvtynde modstandere. Bum, så står du i Manu. Det er vildt. Går stærkt i moderne topfodbold, ikke Niklas? Ja. Jo, men man bliver nødt til at kigge på det store billede også og sige, der er ikke så mange nier. Altså, de hænger ikke på træerne længere, som de har gjort førhen. Nej. Der er meget, meget få tilbage. Det er der. Så jeg tror, de har vurderet at kunne hente en ung knæk på 20 år, som vi må gå ud fra er virkelig stærk mentalt. Masser at gå på mod. Man kan jo godt se hans kvaliteter, man kan godt se hans mangler. Ja. En nier nu, der ikke er særlig mange af, koster han 0,5 milliard. Ja. Måske i moderne fodbold, før han måske kostet 200, men det er der, hvor vi er nu. Det er jo der samtalen altid ender. Altså spilleren er jo det værd, klubben vil give. Ja. Så jeg, om det er 500, han røg for, eller 400 eller 300, det går ikke så meget op i. Det er vi jo vant til. Hvad er succeskriteriet for Højlund? Det bliver vi nødt til at få på plads. Ser vi ham som starter? Ja. Altså det gør jeg heller ikke. Det gør jeg heller ikke nødvendigvis. Altså det er min forhåbning for sæsonen, det er at han bliver en spiller man roterer med. Det er en spiller som kommer ind og starter i nogle kampe, men også har mange kampe i sæsonen, hvor han starter på bænken. Ideelt starter mod nærmeste rival. Starter han ind? Det kommer lidt an på, hvad Rashford finder ud af. Men lige nu her, så gør han ikke. Det gør han jo også, fordi han er skadet. Så desværre er han ikke aktuel til kampen mod Wolverhampton her i weekenden. Men jeg håber, at man på sigt får ham integreret. Og selvfølgelig på sigt er han købt til at blive en stor stjerne og en topscorer. Jeg er helt sikker på, at han er blevet screenet til, at de ved, at de kan gøre ham de procenter bedre, så han bliver den der store topscorer. Jeg er overbevist om, at Ten Hag han godt ved, at det er ikke Hollands skygge. Altså det er ikke. De må ikke brande den konkurrence mellem de to. Den kommer jo er der. Jeg ved godt, den er der allerede. Men Ten Hag skal prøve at sige til ham, at vi tager lige stille og roligt en ting ad gangen her, Marker. Så bygger vi på, og så får han ham introduceret en anelse gelinde. Så man skal lige passe lidt på ham. Skal han nok komme, så tror jeg, Højlund han tager den. Niklas, hvis man er gammel nok, hvis man er god nok, så er man gammel nok. Er det ikke sådan? Jo, det har du selv været stor fortaler for i din karriere. Han lander vel i Manchester med en forventning om, at han skal ind og score nogle mål i en fart. Ja, det er jeg helt sikker på. At han er købt for et højt beløb, som vi lige snakker om før, og jeg er sikker på, at han vil gøre alt, hvad han kan for at få en startplads på det hold. Man kan ikke skifte for så mange penge til United, uden at der er forventninger fra start af, kan man? Er det kun noget trænersnak? Jo, det kan du for sin vis godt, men altså, jeg tror også, at han skal nurtures lidt. Han har nogle tekniske udfordringer, som der skal arbejdes på, for hvis han skal lykkes i United. Det jeg godt kan lide ved ham, det er, at han har nogle gode løb. Han har masser af energi. Når først han skal angribe boksen, så angriber han med 100%. Der er ikke, han forholder ikke igen. Så der er mange ting, jeg godt kan lide ved ham, men jeg vil gerne have, at han skal udvikles lidt mere teknisk. Og med sine afslutninger. En lille bitte smule mere positionsmæssigt også i forhold til opspillet. Og hvis han får de ting med ind, så tror jeg, vi kan få en stor det er jo dejligt at høre på. Det er jo også fantastisk, Niklas. Altså,
vi har brug for en angriber i dansk fodbold, også i landsholdsregi. Og det er en fantastisk historie også for det lille land her, at vi har fået en topangriber. Ikke siden du spillede i Premier League, har der været en klasseangriber i en top 4-klub. Altså, det skulle da en god nyhed for dansk fodbold. En kæmpe nyhed. Kæmpe nyhed for dansk fodbold. Og det der faktisk også er så sjovt ved alt det her, har vi snakket om før også. Jeg har hørt alle de her ting, men han ikke var god nok, og han kunne ingenting, og bla bla bla, og det er jo hørt fandme fra alle. Første landskamp, jeg ser, lykkes han overhovedet ikke. Han kommer ind og spiller 20 minutter, ja, det var Frankrig-kampen. Det var helt væk. Ja. Men alligevel kunne jeg sidde og se på ham og se, at han havde noget. Ja, det er fedt. Det kunne jeg se. Så det er også derfor, at jeg kan binde op på det her, og han er ikke nået dertil, hvor han er, hvis han ikke er der oppe i hovedet. Nej, det er og jeg tror på, at han er villig til at gøre hvad som helst for at udvikle sig. Og der tror jeg, at Erik, han er sgu den rigtige mand. Ja, helt enig. Så det er også derfor, jeg ser ham mere som kommende om et år, om 2, når han får bygget de her ting på, når han får lært fedt. det her ekstra. Også fordi, at Atalanta-fodbold er noget andet end men Manchester United-fodbold. Jeg havde faktisk forberedt mig på, at du var en lille smule mere sund skepsis omkring ham, men det er dejligt. Jeg udråber mig jo ikke til en superstjerne på nuværende tidspunkt. Jeg håber, han kommer det. Ja, men vi rører egentlig også omkring det her med, at det er jo et af Europas største talenter. Også fordi han er den her old-fashioned nier, som du også er inde på. Dem er der ikke så mange af, så derfor bliver han også interessant. Og United skal jo også som stor klub. De skal jo støvsuge de bedste talenter. Vi ser også ham der, tyrkeren i Real. Bum, han blev også hentet for et stort beløb. Fofana, 600 Leicester. Han spillede 3 gode måneder, så har brækket benet 2 gange siden. Ja. Sancho var dyrere end Højlund. Anthony var dyrere end Højlund. Så pris... Må jeg bare lige sige, det Sancho var i gåseøjne. Ja, det var han også. Beskeden dyre, men havde altså brændt Bundesligaen af. Fair play. Hvor igen, der må vi jo også bare... Det er jo derfor, samtalen er så interessant, som den er med Højlund. Det der med... Det er vel sjældent set, selv med nutidens priser og tørken, hvad angår nier. Det er vel sjældent set at give så mange penge for en, der har vist så lidt. Jamen, og det er jo også den køber også, men jeg har Hvor mange mål skal han score, da, Niklas? Får det en godkendt sæson? For ham, jeg tror ikke, han kommer til at starte inden, når det gælder, hvis man kan sige det på den måde. Men 15? Heldigvis er der masser af kampe. Ja, vi ligger et sted mellem 10 og 15. 10 og 15 kasser? Ja. Men igen, vi bliver nødt til at kigge på, jeg sad med med en ven, og så jeg sagde, okay, lad os lige prøve at nævne bare 10 nier. Old fashion nier. 10 nier, old fashion, ikke falske nier. Som rent faktisk er gode. Jeg hader falske nier. Det er det værste. Men det kan du ikke. Ja, det kan du ikke. Nej. Du kan nævne 5, og 3 af dem er ved at dø. Ja. Hvorfor er det, at der kommer de her tørker? For 8 år siden, der var det defensive midtbanespillere, ingen kunne finde. For 15 år siden, der var det boldspillende centerforsvar. Og nu er det angriber. Er det fordi alle børnene derude, de sidder og tænker, nej, jeg skal være centerforsvar, det er meget federe. Nej, men der er jo også... mange børn sidder og kigger, jeg vil gerne være Ronaldo, jeg vil gerne være Messi. Det er jo det, de fleste, de siger dengang, ikke? Ja. Og så statur, måde at være på, land du kommer fra. Der er så mange ting, der spiller en rolle, men der er bare ikke mange. Og egoet, ikke? Altså, der er jo også mange, der lærer, at de skal passe ind i kollektivet, og så bliver de jo også for flinke og for solidariske og spiller den til side. Altså, man skal være lavet noget specielt for at blive striker, det ved vi jo. Altså, det er... 10-15 mål. Tror jeg, ja, 10-15 mål. I Premier League. Ja. Fordi, og det er slet ikke... Det er jo også for 15 over alle kanter. Redaktørens job er at kultivere en god samtale her i programmet. Og jeg forstår godt det der med, at han er ung, og der skal tid og alt sådan noget. Det er bare så pissekedeligt at høre på. Det er så, hvad det er. Men det er også det der med, sorry, når du kommer til en af verdens 3 største klubber i verden, der tørster efter en nier, og du har brugt halvdelen af dit transferbudget, måske endda mere. De har ikke noget transferbudget. Nej, det er væk nu jo. På en 20-årig til så mange penge. Det kan godt være, at han er 20, og det kan godt være, at der er alle mulige pædagogiske overvejelser. Jeg vil bare lige have en baseline for, hvad man kan forvente for 10-15 mål. Jeg køber den, jeg har skrevet. Lad os sige, at han havde lavet 25 i Atalanta i år. Så havde vi jo haft en anden forventning. Ja. Men det har han ikke. Ja, og det er også det, der er med han har hentet tidligt. Han er hentet, inden at han bliver for vild. Inden at vi er rundet 20 kasser i CA, det er der ikke nogen tvivl om. Og jeg synes, de der 15 kasser lyder... Det er også der, jeg ligger fuldstændig. Og jeg synes heller ikke, det virker så urealistisk. Sidst jeg gjorde det, der var det Martial. Han havde også spillet et par gode kampe for Monaco. Så gav de 40 bobs plus det løs. Ja. Det bliver... Men det er bare blevet dyrt, at han spiller nu. Ja, det er jo bare sådan, det er. Altså, vi kan ikke... Vi bliver nødt til at lukke det vindue, der var før, og så sige...
Nu skal du hente en god spiller, så ligger vi omkring 400 til 600. Koster Det er bare det koster. Men vi kaldte den jo også, vi snakkede om ham rigtig tidligt. Jeg ved godt, på min interrail, der var han jo selvfølgelig der, men det var jo også spændende at tale med David Nielsen om ham, da vi havde ham i studiet. Ikke? Han var jo også excited fuldstændig. Han var også, han sagde jo også bare, Premier League, snart muligt byder sig at stige afsted. At det så er blevet United, det er vildt. Jeg er ikke sådan, det er bare fedt, mand. Ja, det er det nemlig. Ja, det er bare fedt. Og jeg er meget enig i dine betragtninger. Jeg er glad for din entusiasme omkring ham. 79 kilo, 1,91, 20 år gammel. Jamen, det er jo nemlig også det, han fylder noget. Jamen, altså, jeg elsker, når vi får en dansk spiller, der bare gør det godt. Altså, når vi får noget dansk ud i verden, om det så er fodbold, curling, eller hvad fanden det er. Ja. Jeg elsker det. Amen, altså, vi skal bare på mappet. Men han er skadet. Og vi har været, og nu har vi så haft det her lille fodboldbreak, hvor vi ikke har været særlig dygtige. Jeg har virkelig frygtet og forventet en anden form for tilbageholdenhed for din side. Det er en sund skepsis, men det der, det kan jeg lide også i forhold til det danske. Ja.